Bob. Jeg er ikke tilfreds, Bob. Ikke tilfreds. Spørg mig, hvorfor. Okay. Hvorfor? Hvorfor hvad? Vær specifik, Bob. Hvorfor er de ikke tilfreds? Dine kunder gør mig utilfreds. Hvad? Har de fået nogle klager? Klager kan jeg klare. Men hvad jeg ikke klarer, er dine kunders uforklarlige indsigt i en Solikærs interne procedurer. De er eksperter. Eksperter, Bob. Udnytter færdigt smuthul, forser enhver forhindring. De underminerer bureaukratiet. Har jeg gjort noget ulovligt? Nej. Siger de, at vi skal hjælpe vores kunder? Loven kræver, at jeg svarer nej. Det er meningen, vi skal hjælpe folk. Nej, vi skal hjælpe vores folk! Startende med vores aktionærer, Bob. Hvem hjælper dem måske? Du ved, Bob. Et firma Er som et kæmpestort ur. er som et kæmpestort Ja, nøjagtigt. Det fungerer kun, hvis alle de små tandhjul arbejder sammen. Godt. Et ur er nødt til at være rent, velsmurt i værket og stramt trukket op. De bedste ure har juvelgangværker, tandhjul, der passer, der er designet til at samarbejde. Jeg betjener mig en metafor, Bob. Ved du, hvad jeg mener med samarbejdende tandhjul? Se på mig, når jeg taler til dig, par! Den mand derude, han har brug for Du hjælp. skal ikke skifte emne, Bob. Vi diskuterer din indstilling. Han er ved at blive overfaldet. Så lad os håbe, han ikke er kunde her. Jeg er straks tilbage. Du går ingen steder, eller du er fyret! Luk den dør. Kom herhen nu. Jeg er ikke tilfreds, Bob. Ikke tilfreds. Nu slap han væk. Godt det samme. Du var så tæt på at miste dit job. Hvad skete der?